Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag der skal mig og Fæver til Universe Science Park. Det er den reklame for dem, fordi at vi er blevet inviteret af dem til at komme ned og prøve det. Deres Science Park her, oplevelsespark. Jeg glæder mig sindssygt meget, fordi jeg har hørt om den, og jeg har hørt meget godt om den. Og jeg er mega spændt på at komme ned og teste den og se, hvordan den er. Sådan teste nogle forskellige parker her omkring i Danmark. Det synes jeg er meget fedt. Det er sådan noget meget med sådan noget segways og sådan. Jamen sådan en science-ting, det ligger jo meget godt i navnet. Vi skal faktisk helt til Sønderjylland, fordi der er det ligger. Så tænker jeg også, at vi skal lave noget drejerum og noget grænse og sådan noget. Fordi ja, lige snart med, altså, vi er så tæt på grænse, så kan vi så godt bare køre lidt øl og vand med hjem. Så ja, det bliver en drejerumsdag. Klokken er lige nu, tror den er lidt i 7. Skal lige over og hente Fæver. Og så skal jeg ud til min fars arbejde, hvor vi lige kan bytte bil, for jeg har fået lov til at låne hans Audi. Det gør super lækkert. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med dagen. Og så ja... Så kom til Sønderjylland. Jeg er mega træt. Maja Fæver, vi er sammen nu. Vi er over i Daddy's Audi A5 her. Fanden er vi henne omkring Ringsted. Så vi skal til Sønderjylland, Nordborg. Fanden er langt væk. Langt væk hjemmefra. Sønderjylland. Sikkert, hvad, 2,5-3 timer til. Ish. Jeg er rimelig træt. Jeg var op siden kl. 5. Så jeg skal lige have et børnsdag. Så er vi altså kommet til Universe Science Park. Det ligger her om bag. Det ser meget, meget spændende ud, så har man lige mulighed for at løfte en bil her. Så jeg skal lige prøve at se, om jeg kan det. Kom så, Fut. Er du mand eller mus? Ja, han ser en klatrebane deroppe, som vi skal op i, mig og Fæver. Hvor Fæver han er ude for. Og så er vandbygningen der, mand. Vandbygningen der. Så lad os komme ind og se, hvad der er af sjove ting at lave. Hvad er Fæver? Hvad skal der ske nu? Der står en fyr inde i en boks. Hvad skal vi? Vi skal ud og køre Sakvej. Vi skal Techways. Sakvej. Ja, den er der. Vi får lige sådan en tutorial her. Det ser sygt nærmere. Hoj. Jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet. Jeg har prøvet alle mulige andre forskellige elektriske køretøjer, men Segway har jeg aldrig prøvet. Jeg skal to Fæver fodtræder på besøg. Og så kan man lige se motherboardet der. Og det er sådan lige safety first. Man skal lige have sådan noget udstyr her på. Det er en flot fyr her. Så skal du få styr på det. Kæft, du har fået hjemme på. Har du set det der med, at man lader sig komme tilbage? Ja, det tror jeg. Og imellem er det, der er der et punkt, hvor du kan stille. Så. Så, begge venner. Ja. Ja, så ikke. Hvis du prøver at lænde det frem. Mm-hmm. Og lidt bounce. Alle dem, der lige har været igennem, de har også kørt før. Det er kørt foran. Sikkert. 100. Så skal du dreje. Det gør du den her. Og det gør du kun i retten. Og hold. Du kommer noget vej. Klaus! Er du klar, Fæver? Ja. Bare kom. Så løber du, Fæver. Ej, så skal jeg jo kameraet steady jo. Over, siger du ikke? Okay, fart på her. Så sniger du den lige. Leve, mand. Skal vi altså over sådan en lille frækkert her? Det er sgu da nøjeren. Bare stille og roligt her. Bare lidt ned i knæ. Så laver footet den lige. Så sniger du den lige der. Fucking Jeff, mand. Så skarp den her. Ej, meget, mand. Sniger du den lige der. Juhu! Så er der offroad. Fanger røv. Kommer kongen af Segway. Ja, nu får man altså lov til at give den gas. Så var han bare væk. Okay, folkens, så skal mig og Fæver op og prøve det her Skytrail. Og Fæver, han er en lille smule presset. Jeg er højt træk. Men det bliver sjovt. Jeg har prøvet noget lidt eller sådan noget det her, bare lidt vildere og lidt højere op i nogle træer for noget tid siden. Jeg er højt hals. Så vi skal derop og lege lidt. Jeg tager lidt fusion med, og så håber det bliver fedt. Så er vi ved at være klar, og vi har fået udstyret på her. Jeg bruger mit 360-kamera, det er det eneste rigtige kamera, jeg har. Fæver står herom i baggrunden, og er i gang med at få singler på. Det bliver sjovt at have det.
Okay, folkens, det var det lille stykke. Nu skal vi altså op på den høje del, så nu bliver det sjovt, Føver. Og prøv at se en flot bakke derovre, det er lige der fra Windows XP. Prøv at se en flot fyr. Brug nu begge hænder. Prøv at se, Føver, han styrer den fuldstændig der, mand. Hejerøv. Så blev man strandet her, nu ligger jeg hernede. Fordi vi gulder banken ud her. Så røg det liv. Sådan der, så skal vi bruge en af de sidste her. Nu kører det. Nu skal vi altså lave den her swing her. Åh, der er sgu da langt nede, mand. Det er 3 røv, 7! Åh, min løg, mand! Sæt det ind nu! Der er en masse forskellige sådan science steder her. Jeg ved ikke om vi kan nå dem alle sammen. Nu skal vi ind til sådan en jeg tror med noget vand og sådan noget is og sådan noget. Sådan meget sådan forskeragtig halløjsa. I kan se hele bygningen der løber bare vand ned. Det er meget fedt. Meget sygt sted det her. Man kan se her folk, så er der rigtig is. Der er alle mulige forskellige vilde sådan science ting her. Der er fucking varmt herinde, så jeg ved ikke hvordan det fungerer. Prøv at se. Wow. Hvad sker der lige nu? Så har vi lige fundet en aircondition herinde. Fuck mand, prøv at se. Is op ad væggen. Det er altså rigtig is det her. Kig. Se, det er is. Det er vand. Is. Sne. Prøv at se hvor... Åh, der er dejligt herinde. Åh, de der sten. Jeg kan ikke være herinde på min tag. Fuck, det er fedt det sted her. Fuck, det er iskoldt herinde, mand. Åh nej, Føver, nu er der ikke så mange sekunder tilbage. Nu dør vi. Det kan være, det er noget jordskæl eller noget andet, vi skal opleve. Er det sådan nogle glitcher, der bevæger sig? Nå ja, glitcher. Se, ej, det er droneoptagelser. Ej. Åh, hvor er åh, det ryster helt på gulvet. Jeg tror, vi er kommet til lava nu. Wow. Ah! Hold job. Okay, hvor tør du? Tør vi at gå derind? Lyv. Ja. Åh, det ser sygt ud. Det der Tesla, han. Må lige se, folkens. Shit, det var stor. Prøv lige at se, folkens, så har man altså mulighed for at prøve at lege med sin egen gravgod her. Det er altså en ordentlig fætter. Oh, shit. Så styrer hun lige her. Prøv lige at se, folkens. Jeg har lige taget en ordentlig krab bag jord der. Fuck, det er fedt. Så tager vi det lige herover. Og så dumper vi det. Det er fandme drengerøv. Hvad er det her, Fut? Ja, det er sådan en lille sjov boldbane her, hvor man skal få den ned her og så rundt der. Så skal man få den ned i den der lille frækker derovre. Skal vi lige prøve at se? Den skal bare massere sådan noget. Det er svært, mand. Vi er altså ind i Nordens største VR-center, som er et kæmpe sted med sådan nogle VR-briller, hvor man kan prøve alle mulige forskellige ting. Lave sin egen rollercoaster og sådan noget. Meget, meget fedt. Der er alt muligt gøjl, så lad os skrive ind. Ja, okay, der er så lukket, fordi vi kom lidt for sent derind, fordi vi legede alle mulige andre steder. Vi stod kodet. Ej, mand. Nå, men det kan man altså. Der er alle mulige forskellige VR-ting, så jeg ved ikke, hvor meget vi kan nå her, fordi vi kom lidt sent, fordi at, der var nogle masse ting, der skulle ordnes. Men ja, sindssygt fed, jeg ved ikke hvad, man skal ikke kalde det forlystelsespark, men sådan, bare en park. Jeg røvede den røde nicer. Der er sindssygt mange fede ting, meget pizza muligt her. Pizza og burger og alt muligt. Ja, det kan du godt lide, jeg føler. Ja, jeg kan.
Hvad er der herovre? Der er noget ice cube. Der er den der showdome. Showdome. Jeg tror, vi er ved at være færdige her ved Universe Science Park. Det har været sindssygt fedt. Sindssygt fedt. Fucking fedt. Altså, jeg blev faktisk lidt overrasket over, hvor nice det egentlig var. Vi nåede så desværre ikke alle tingene, fordi vi kom lidt senere, og vi troede, at det var længere tid åbent, end det var. Men der er faktisk også noget filmstudie herovre. Så kan man også lave sin egen, stop motion og slow motion videoer. Mega nice. Og download dem også. Hvad har vi lavet, Peber? Vi har købt lidt godter, lidt øl og vand. Prøv at se her, vi har lige været inde i Tyskland, nu var vi jo i Sønderjylland, så kunne vi sgu lige så godt køre lidt våde varer her. Prøv lige at se. Nej. Hvad skal der ske nu? Nu skal vi hen på Subvej. Subvej. Det er traditionen. Traditionen tro. Så er der gået lidt tid her. Vi har fået Subway. Det var en fornøjelse. Fornøjelse. Vi har kørt til Odense nu, hvor vi lige har lavet et lille pitstop. Der er en tropical og en Strawberry Heaven fra Circle K. De laver sindssygt gode smoothies. Og der er cirka 2 timer, 1,5 time hjem til Glostrup, hvor jeg skal aflevere Føver. Og så skal jeg til Amager. Så det er lækkert. Lad os få kørt de sidste kilometer. Og jeg har også lige købt en lille Red Bull, for lige at få lidt energi også, fordi jeg er træt. Red Bull. Jeg var op siden kl. 5. Red Bull. Lad os komme hjem.